Christina Antorini, et af de centrale elementer i folkeskolereformen er, at alle børn skal blive så dygtige, som de kan, uanset social baggrund. Kan du fortælle lidt om, hvilke værktøjer, der ligger i reformen til det? Vi trækker jo på bedst tilgængelig viden, hvor det mix, vi prøver at give som en fælles ramme, det er, at alle elever får flere timer, så der bliver bedre tid til varierede undervisningsformer. Og vi sætter forsøgs- og udviklingsarbejde i gang, sådan at den varierede undervisning, det skal jo ikke bare være, fordi det er sjovt. Det får man skal blive meget dygtigere til, at alle børn lærer mest muligt. Og det er jo både i forhold til inklusionsdebatten, men det er jo i lige så høj grad, at børn, der kommer fra uddannelsesfremmede hjem, har brug for konkret undervisning. Og lurer mig, om ikke alle børn synes det er godt, når man kombinerer teori, praktik og anvendelsesorienteret. Så flere timer varieret undervisning med praksisforskning indover og kompetenceløft til lærer, pædagoger og andre med de relevante faglige kompetencer. For det er også en del af det, at man skal have et flerfagligt samarbejde for at kunne møde meget forskellige børn. Det her med, at både teori og praksis og anvendelse skal være en del af den måde, man underviser om forskellige emner på. Hvorfor er det vigtigt for børnene? Det er vigtigt, fordi vi kan se, der er rigtig mange drenge, som lærer bedst, hvis man starter de konkrete og sætter teorien på, og man så gør det gennem værksted, igennem bevægelse, igennem IT. Vi kan også se, at der er mange børn med en etnisk baggrund, hvor det er den konkrete tilgang til undervisning, der gør, at de også lærer teorien. Og så må man sige, at vi generelt i samfundet har brug for, at alle børn er gode til teori, praktik og anvendelsesorientering. Fordi når vi kommer ud som medarbejdere eller medborgere, så er det, at vi både har en dyb faglighed, at vi er gode til at sætte den i spil og samarbejde med andre, og vi er på den baggrund er gode til at tænke nye idéer. Så det der med praksis og anvendelsesorientering, det er ikke kun for dem, der har svært. Det er faktisk noget, som alle danskere skal kunne endnu mere også i fremtiden.